Svend Estersen fik hurtigt samlet sig en hirt af stærke mænd, gode ryttere og krigere. Det kunne virke både imponerende og skræmmende, når kongen kom forbi med sine mænd. Ringlende og skramlende og knirkende lyde af sværd og spyd og seletøj. Der blev dækket op og disket op med det bedste, man formåede. Ønskede kongen heste og vogne, mad og drikke til sin videre færd, så fik han det. Det var kongens ret. Svend Estersen var kendt for at være kvindekær. Det var en ære for en kvinde, og også for hendes mand, hvis kongen kastede sine øjne på kvinden. Kong Svend fik mange børn ud over det ganske land. Mange sønner var en styrke og en stolthed. Svend Estersen var kristen. Den katolske kirkes lære havde bredt sig fra Sydeuropa og langsomt fortrængt de gamle hedenske guder. Paven i Rom, der kunne føre sit embede direkte tilbage til apostlen Peter, indviede ærkebisper til at styre hver deres del af det samlede kristne rige. Ærkebisperne indviede bisper til at styre hver deres del af ærkebispedømmet, og bisperne indviede præster til at stå for hver deres del af bispedømmet. Præster og munke forkyndte det kristne budskab og sørgede for, at der blev bygget kirker. Fra begyndelsen støttede kongemagten den kristne tro og medvirkede ved kirkebyggeri. Kongerne kunne også se deres egen fordel ved at hægte sig på denne magtstruktur. Mange trækirker forfaldt, og Svend Estersen krævede, at der blev bygget nye kirker, stenkirker. Den ældste stenkirke, der er oplysning om, blev opført i Roskilde af Knud den store søster Estrid, ca. 1030. Det var Svend Estersens mor, så han har fået det ind med modermælken, at der skulle bygges stenkirker. Svend arbejdede hele sit liv ihærdigt på at udbrede den kristne tro og kræver, at der bliver bygget stenkirker. Sten havde man i store mængder. De blev samlet på udvalgte steder højt i landskabet. Der blev indkaldt stenmester fra Sydeuropa, som kendte byggeriets kunst. Og i de følgende år sker der et storstilet kirkebyggeri ud over hele landet. Der rejser sig over 2.000 kirker. Det er en utrolig vilje og kraft, der står bag de mange romanske stenkirker. Sikke et liv, der må have udfoldet sig. De fremmede håndværkere, de lokale arbejdere, der slæbte sten, nysgerrige bønder og borgere. Det, der fascinerer mig, det er fantasien om det liv, der har udfoldet sig. Kongen, der ustandsligt rejste rundt med sin hirt, altid med ønske om at samle folk og styrke sin magt. Modstand for magtbegærlige bisper og på vagt over for oprør og forrædere. Og der var skatteopkrævning og pengevanskeligheder. Hvem kan man stole på? Først og sidst dog vanskelige rejser gennem riget på alle årstider. Store, dybe skove, hvor der hverken var vej eller sti. Efteråret med oversvømmet åer og sumpede områder. Vinterens klugende kulde. Livsvilkårene for menigmand var hård og brutal. Og så er der indelukketheden i de små bygder. Spændingen, når fremmede dukkede op. Kræmmer og munke, der gav liv med deres fortællinger fra andre egne. Og de skulle beværtes godt. Der blev holdt gilde. En hver rejse var en farefuld færd. Man vidste ikke, hvilken fare, der gemte sig i de dybe skove, men man vidste, at der var røver og anden pak. Det gjaldt om at forsvare sig og komme helskindet til bestemmelsesstedet. Så var man frelst for denne gang og kunne takke Gud. Livet er en rejse. Der er fare og spænding. Vi bevæger os gennem lys og mørke. Man møder mennesker. For en kort bemærkning. Man får deres historie samlet op. Se, jeg har noget at fortælle. Der var engang en konge, der hed Svend Estersen. I hans regeringstid blev der bygget utallige kirker, stenkirker. Der kom bygmester rejsende mange tusind kilometer for at bygge netop denne landsbykirke,
som du kan se uden for dine vinduer på bakken. Der står kirken, og 1000 år er gået.